Og det er Fuglevad, og det er Fuglevad. Toget fortsætter mod Lyngby. Hej Rudeskov. God tur. Tak i lige måde. Og så har man en lysløjpe, hvor man kan løbe mørkeløb med oplyst sti. Det er meget smart. Nå. Bålpladsen. Ja. Der ligger Maglebjerg og troner. Ikke skønt. Jeg er færdig. Hej ven. Legendebørn. Humsen. Legendebørn. Ja. Ah. En rød port. Jeg skal lige ned omkring Bøllemosen. Jeg må. Det er et meget dejligt område. Bare et sjovt navn. Bøllemosen. Jeg har altså ikke fundet bøller hernede endnu. Som jeg kunne banke. Nej. Tøsedrenge. Ja, velkommen til Bøllemosen. Jeg kommer helt ikke.
Der er smalt her. Ja, det er der. Ja, vi skal sgu ikke falde ud her. Og ned i mosens dyb. Det er så heller ikke et sted, jeg cykler, når den her gangbro er våd. Fordi så er den meget glat. Meget glat. Se nu bare her. Den mørke skog. Men ovenover alting stråler mod sol.